Opret quiz i LMS, det er meget let. Man starter med at gå ind på klassens side, vælger quizzer heroppe i knappanelet, opret. Man kan vælge mellem quiz, spørgsmålspool og undersøgelse. Spørgsmålspool er en tematisk samling af spørgsmål, man kan bygge sine quizzer op med, og en undersøgelse, det er en mulighed for, at eleverne de kan vælge tilvalgsfag og andre ting elektronisk. Vi opretter en quiz her. Quizzen skal have et navn. Test. Man kan vælge at give testen en beskrivelse. Man kan også vælge, om eleverne skal have adgang til den her quiz direkte fra deres hovedside ved at markere det her ja i hurtig menu. Man kan definere, hvordan opgaven, quizzen skal bedømmes. I det her tilfælde vælger jeg 7-trinskalaen. Nu er vi flinke ved eleverne. De får 3 chancer for at bestå den her quiz. Og vi kan sætte tid på her, hvis vi har lyst til at stresse eleverne. Det vælger jeg ikke at gøre. Nu er jeg tilfreds med indstillingerne her. Så siger jeg OK. Så er quizzen sådan set oprettet. Nu er det bare et spørgsmål om at få fået nogle spørgsmål til. Det første spørgsmål kalder jeg for test 1, og det skal være et multiple choice test. Jeg skriver spørgsmålet her. Læg mærke til, at jeg kan sætte videoklip og billeder og lave flot grafik og så videre her, hvis jeg har lyst til det. Så skal jeg bare have tilføjet nogle svarmuligheder, eleverne kan vælge mellem. 4-5 svarmuligheder er nok meget passende i en quiz til en multiple choice test, eller en multiple choice test. I det her tilfælde, så laver jeg bare 3 muligheder. 1960, 61. Og så her til sidst. 62. Sådan. Så markerer jeg det rigtige svar og vælger, at det her svar skal give 10 point. Hvis jeg er tilfreds med quizzen, jeg ikke vil have flere spørgsmål, så siger jeg OK, så er quizzen lavet færdig. Vi kan altid gå ind og redigere i den igen og tilføje nye spørgsmål. Skal vi have flere spørgsmål, skal vi klikke på næste. Test 2 vælger jeg at kalde det her spørgsmål. I kan kalde det lige hvad I vil, det er sådan set lige meget. Jeg vil have sandt eller falsk spørgsmål. Berlin hovedstad i DRD. Nej, det var det ikke. 10 point igen. Nu har jeg oprettet nok spørgsmål til den her præsentation, så jeg siger OK, og er dermed færdig med quizzen. Sværere er det altså ikke. Hvis vi vil genbruge den her quiz på andre hold, eller hvis vi vil dele den med vores kollegaer, så har vi mulighed for det herinde i Gem Quiz som skabelon. Vi giver den et filnavn og et skabelonnavn. Vi kan også komme med en beskrivelse. Og så skal vi gå herned og sige skift galleri med listeskabeloner. Så får vi en oversigt frem, der viser alle sites på hele AH's server, og så kan vi lægge den her quiz lige præcis hos den klasse, vi har lyst til. Og det kan vi også gøre, efter vi har været inde og redigere i quizzen.
Nu vælger jeg en klasse, der hedder test 2. Jeg ved ikke, hvem det er. Galleri med listeskabeloner, så siger jeg OK. Så har den klasse nu adgang til den her test. Nu går jeg tilbage til stamklassens startside. Og her kan I se, der ligger testen som den quiz, vi lige har oprettet. Når eleverne klikker på den, kommer de hertil. Og her går det tit galt, fordi eleverne siger, at der er ingenting. Men det er der, fordi de skal klikke på forsøg. Og så går quizzen i gang. Nu kan man mene om det her grafik, hvad man vil. Altså man kan godt dele det op ved at indsætte en tom side imellem hver spørgsmål. Så er det måske lidt pænere og lidt mere overraskende. Men nu lader jeg som om, jeg skal komme med kvalificeret bud på det her. Jeg er færdig med quizzen, siger næste. Jeg får straks min karakter, som systemet har regnet ud. Læreren kan se det. Vi kan se det. Jeg siger færdig. Og det var sådan set det.